Hej, i dag har vi Hafsa og Ulla på besøg i Radio Danmark, som har kendskab til OL. Hej så. Hej. I er her i dag netop fordi I skal fortælle overordnet om, hvad OL er. Hvad er OL? Hvordan opstod det? Jamen, de olympiske lege er en sportsbegivenhed med forskellige sportsgrene. Legene de bliver inddelt i to, som er den antikke olympiske lege og de moderne olympiske lege. Fortæl lidt om de antikke lege. Jamen, de antikke olympiske lege de fandt sted i 776 før Kristus. Grunden til, at det opstod, det var, at der var mange stridigheder og modsætninger i de græske bystater. Så legene det blev en slags formål for at styrke og markere det fælles græske i Grækenland. Og legene var selvfølgelig også indviet til guderne. Derfor var det så helligt for grækerne at holde de olympiske lege. Hvorfor holdt legene op? Legene holdt det faktisk ikke helt op, fordi det foregik i mange flere tusind år, indtil kejser Theodos gjorde det forbudt at afholde det olympiske lege. Og det var så ligesom på grund af at kristendommen var gjort til en statsreligion, og det var så det, der gjorde, at det holdt op. Hvornår begyndte de moderne olympiske lege? De moderne olympiske lege, de begyndte i 1896. Men hvem var grundlæggeren? Det var Pierre Coubertin, som var inspirator og drivkraft for de olympiske lege. Coubertins lege var tænkt internationalt. Coubertins betragtede sport som et centralt opdragelsesmiddel for alle sportsdeltagerne. Var det også piger, som kom med den internationale olympiske komite? Ja, det var Coubertins initiativ, at den olympiske komite, som også er kaldt IOC, blev dannet i Paris i juni 1894. Og det var også ham, som var grundlæggeren af, at legene blev afholdt i 1896 Athen. Okay, har legene udviklet sig gennem tiderne, og hvis ja, så hvordan? Kvindernes rolle i forbindelse med det olympiske lege har ændret sig gevaldigt meget gennem tiderne. Fordi at ligesom før i tiderne, måtte kvinderne hverken deltage i antikken, eller overhovedet komme ind i det olympiske stadion som tilskuere. Hvad ville konsekvenserne være, hvis hun brød loven? Det var rent dødsstraf, hvis en kvinde brød loven. Hvordan var det så med det moderne OL? Er det også på samme måde som antikken? Ved det første moderne OL i 1896 måtte kvinder gerne være tilskuere til legene, men de måtte altså ikke deltage. Kvinderne de skulle kun overrække præmier og føde sønner. Men det var ikke fordi, at kvinderne ikke måtte dyrke idræt. De måtte bare ikke vise sig frem offentligt. Men hvornår måtte kvinder så deltage i OL? Kvinderne deltog først i OL i 1900, da det blev afholdt i Paris. Stigningen ved kvinderne var meget langsom gennem tiderne. Og med det mener jeg selvfølgelig, at antallet for kvinderne steg meget langsomt gennem tiderne. Ellers har det udviklet sig meget gennem tiderne, og det bliver mere og mere populært over hele verden. Hvad symboliserer det olympiske flag? Altså flaget med de 5 ringe symboliserer, at i det olympiske lege samler man 5 verdensdele til et sportsligt fællesskab. Verdensdelene, som er også ringene, var Asien, Afrika, Nord- og Sydamerika, Europa og Oceanien. Hvad betyder farverne? Farverne, som er med på flaget, er blå, gul, sort, grøn og rød på en hvid baggrund. Og det er også en del af de farver, som er på alverdens flag, nationalflag. Hvor mange lege og discipliner er der? Der er i alt 33 sportsgrene med 53 discipliner i alt. Og så er der omkring 400 konkurrencer. Her står så sommerlegene som den største andel, i det at der er 26 sportsgrene og 38 discipliner, som ligesom indgår i disse lege. Mens hvor ved vinterlegene er der kun 7 sportsgrene med 15 discipliner.
Hvordan bliver der afgjort om, hvor OL skal afholdes? Jamen, den internationale olympiske komité, det er en organisation, som har ansvaret for, at der afholdes olympiske lege hver 4. år. Organisationen den blev så oprettet ved Copertins kongres i Paris, hvor man så besluttede at genindføre de olympiske lege. Synes I selv, at OL er godt? Skaber det et forhold mellem alle lande? Altså, jeg synes, at olympiske lege er rigtig godt, fordi at det er med til at styrke fællesskabet i verden. Så der er ligesom ikke den der forskel på atleter fra de fattige lande og atleter fra de rige. Og i det mener vi også, at der er ligestilling mellem alle atleter. Det er ikke, hvad du ejer eller hvor du kommer fra, men hvad du dur til, der bliver lagt vægt på. Derfor synes vi, at OL skaber en rigtig god stemning. Og det var alt, hvad vi havde for i dag. Tak til dig, Ulla, og tak til dig, Hafsa. Selv tak. Selv tak. Nu går vi over til vejret.